Velkommen til Cykelmagasinets første etape, der i dag handler om agenter og managers i cykelsporten. Vi har også en gæst i dag, og Brian, det er en af dine gamle holdkammerater, tidligere juniorverdensmester, Søren Lilholt. Hvad kan du sige om ham? Jeg har faktisk tænkt over det, kun mens jeg kørte sammen med Søren, jeg vandt rigtig cykelløb, da jeg var professionel. Søren, han nåede at vinde udsætterløb. Harlbæk, en klassiker. Den grønne trøje i Tour de France, den kombinerede trøje, plus juniorverdensmester, så det var lidt af en palmarès, altså sejrsliste på ganske kort tid. Velkommen til, Søren. Tak. Men lad os lige prøve at se, hvad vi ellers har i udsendelsen i dag. Agenter spiller en stadig større rolle i cykelsporten. Vi ser nærmere på de gode og ikke mindst de dårlige sider af fænomenet, og har blandt andet den tidligere cykelrytter og nuværende agent Tony Ruminger med live på telefonen. Vuelta i Spanien er inde i sin anden uge. Vi kigger tilbage på løbets udvikling, og så følger vi op på Allan Johansens flotte tredjeplads i Paris-Bruxelles. Hvordan går det med vores to motionister? Det finder vi ud af i sidste udsendelsen, hvor vi også taler med toptræneren Dr. Michele Ferrari. Aftens gæst er altså Søren Lilholt, og Søren, du vandt på etape i Paris-Nice. Vi hørte Brian fortælle, at du har vundet klassiker. Du kørte i en grønne trøje i Tour de France, som den eneste dansker nogensinde. Det gik rigtig godt. 1992 med, så stoppede du. Hvorfor? Jamen, jeg stoppede, fordi jeg ikke vandt de cykeløb, som jeg gerne ville vinde. De to sidste år, jeg var professionel, der udeblev mine sejre. Dem, som jeg kørte cykeløb for at vinde. Ikke så meget for pengenes skyld. Og så tog jeg en beslutning om ikke at gå på kompromis med mine ambitioner. De rytter, jeg sammenligner mig med, de kørte lige pludselig væsentligt stærkere end det, jeg regnede med. Og Søren en vinder? Det var en absolut. Jeg tror, at på det tidspunkt, der vandt du 3-4 løb om året. Faktisk for rigtig mange. Jeg tror, Søren nåede at vinde, det var selv svar på, omkring, ja, som jeg sagde før, 13-14 cykelløb. Og vi taler om, trods alt, du blev professionel en alder af 19 år, er ved at blive verdensmester i Ronse, ved at vinde Holland rundt. Lige op til, kan jeg huske, så det gik faktisk super hurtigt. Og jamen, som jeg sagde før, at resultaterne, du var der lige pludselig, så var det lige så hurtigt væk igen. Jeg tror for de fleste, der virkede det lidt underligt, så hurtigt som det gik. Det har du måske nok ret i. Jeg vil lige korrigere dig. Jeg var 20 år, da jeg blev professionel. Og jeg vandt også 20 sejre som professionel. Men altså, der var mange ting, der gik stærkt dengang. Og ja... Fortryder du bagefter, at du stoppede på det tidspunkt? Jamen altså, set i bakspejlet og den optur, som cykelsporten havde efterfølgende, så kan man jo godt kigge lidt tilbage med vemod, og også fordi, at stort set alle de rytter, jeg sammenlignede mig med, inden jeg stoppede, det var dem, der vandt faktisk alle klassikerne helt frem til slutningen af 90'erne. Men altså, jeg stoppede jo, fordi at jeg ikke kørte stærkt nok, og... Ja, jeg skal ikke sige hvorfor. Altså. Hvad har du lavet siden? Jamen altså, jeg har altid godt kunne lide at lave forretninger, og jeg havde en klar plan om, hvad jeg ville bagefter. Så jeg begyndte at importere cykeludstyr, producere cykeludstyr, i særdeleshed cykelbeklædning, og jamen, det er så det, jeg beskæftiger mig nu. Jeg laver sportsbeklædning til klubber. Det laver du stadigvæk? Ja, det er det, jeg laver. Hvor meget har du beskæftiget dig med cykelsporten, efter du stoppede? Jamen, da jeg stoppede, der stoppede jeg, fordi jeg ligesom havde fået nok. Og det var måske, altså, jeg stoppede, fordi jeg ikke vandt cykelløbende. Og så synes jeg ikke, jeg havde noget at gøre der mere. Jeg meldte mig sådan ligesom lidt ud af det der game, og jeg koncentrerede mig om min familie og min virksomhed. Og de første 3-4 år, der blandede jeg mig ikke så forfærdeligt meget, og heller ikke så meget med mine gamle kammerater. Også lidt fordi, at det gik rigtig godt alle dem, og jamen, samtidig med det, jeg havde jo stadig ligesom et eller andet sted mit ego. Men du kom ind i det på en eller anden måde, du blev også en slags agent? Jamen det kom lidt senere, fordi at jeg begyndte at beskæftige mig lidt med nogle amatørryttere. Først fordi, at min søn begyndte at køre cykelløb. Og kvæg mit firma, hvor jeg importerede en stor del af det bedste udstyr i særdeleshed til landevejsport, så var der forskellige klubber, jeg var i kontakt med hensyn til sponseringer. Og der var også nogle rytter, også nogle af de bedre amatørrytter, som begyndte at rådspørge mig omkring træning og sådan nogle ting. Og nogle af dem blev temmelig gode, og
stod lige på spring til at blive professionel, og der gik jeg så ind og hjalp nogle af dem til at få kontrakt. Og det er faktisk aftens tema, det vender vi tilbage til lidt senere i dag. Vi kan lige prøve at se et klip med Johan Mysøv, som vi lige har nede i Belgien og besøg, hvad han siger om dig, hvad han kan huske. I remember he was a very strong rider. Has very big muscles. He did always a long breakaway. He did always a long breakaway, and he wins a lot of races. I remember he did here racing with Laurent Fignon, also at here, and he was sometimes he was very very funny. I like him. He did crazy things. Do you remember any of the things he did? I remember some things, but I'm gonna say before television. Det kan være, Brian, kan du fortælle en historie? Jeg tror godt, jeg kunne få støve fra, hvis det var det. Og som Jonas siger, så ved jeg ikke rigtigt, om de egner sig til TV alle sammen. Jeg husker etappesejren nedad, hvor du stikker af nedad, du vinder. Etappe i Paris-Nice, hvor du faktisk stikker på nedkørslen, hvad der ikke rigtig nogen, der gør mere. Du er så rimelig frygtløs, og altså, du kommer afsted og vinder en etappe i Paris-Nice nedad, og det er så noget, hvor folk siger, at det var imponerende. Det er så noget, som selv Johan Museau, han kan huske 13 år bagefter, eller noget i den stil. En historie? Kan der en historie mere? Ja, en historie. Men nu nævnte han Fignon, og jeg vandt jo også Luxembourg rundt. Og på daværende tidspunkt dengang, der i underløbet der, der havde Fignon ikke vundet nogen løb derovre. Og det lå ligesom i korten, at han skulle vinde. Og han var altså stukket af med 10 andre ryttere. Og der var ikke rigtig nogen ryttere fra holdet, der hjalp mig. De fik et hul på et halvt minut, og det var næsten kørt, indtil jeg blev... Nej, det kunne ikke være rigtigt, at min egen hold kom til, at han bare skulle køre væk med 10 andre ryttere. Og så tage den føretrøje, som jeg havde, så jeg hentede dem. Det var der ovenkøbet ryttere fra andre klubber eller andre hold, der kom op og sagde, at det skulle jeg ikke gøre. Jeg var altså ligeglad. Jeg vandt løbet. Og du vandt Luxembourg. Kan det være derfor, du også måske fik en kort karriere? Det har intet med den sag at gøre. Okay. Det var derfor, jeg ikke skrev med dem bagefter. Vi er kommet til det her punkt, hvor vi lige skal prøve at kigge lidt tilbage på nogle af de ting, der er gået i løbet af ugen. Fordi vi så et forrygende Paris-Bruxelles i lørdags. Lad os prøve at se et resumé af det løb. Solen var ikke fuld med for Paris, da rytterne nåede Belgien i den 84. udgave af klassikeren Paris-Bruxelles. Med 51 km til mål ligger Rudi Kemner fra Banque-Gilles-Lotterie og Benoît Poirier fra Crédit Agricole i front med 9 minutter til hovedfeltet, hvor CEC med danske Lars Michaelsen i spidsen laver et stort stykke arbejde. Den silende regn betød mange punkteringer og flere store styrt under det 225 km lange løb. En firemandsgruppe med den olympiske guldvinder Paolo Bettini forsøger at indhente de to udbrydere med 36 km igen. Det lykkes dog ikke, og i stedet stikker en ny gruppe med 8 mand afsted. Igen er CSC med helt fremme, denne gang med Bartoli i sadlen. Danske Allan Johansen, der kører for hollandske Banque-Gilles-Lotterie, er også med de 8 forfølgere. Der er 11 km til mål, da Bettini efter flere forsøg igen forsøger at løsrive sig. Og selvom italieneren indhenter den førende Kemna, er det ikke nok til at køre sejren hjem. Der opstår uenighed i feltet, og belgiske Nick Nøje ser sit snit til at stikke af. Og han her, han skal ikke tænke på så meget. Der er ikke så meget taktik der. Det er hovedet nede mellem stængerne, og så bare derudad. Kigger selvfølgelig tilbage. Kan det her holde, eller kan det ikke? Det ser meget positivt ud for ham nu. Han ser selvfølgelig anstrengt ud, men også alligevel sådan rimelig ubesværet, trods alt. Kan han holde hele vejen? Manchin, han åbner. Han kører forbi Pomp nu. Manchin kører efter den. Men det her spørgsmål, om man kan indhente ham, det kan han ikke. Han kører ind over stregen her. Nick Nøgen, som vinder. Og Manchin kommer altså lenagtigt for sent. Og er også naturligvis over der. Det er faktisk Allan Johansen, der kommer ind. Det var Allan Johansen, der løb på 3. Det var flot. Ja, det var et flot løb. Vi fik set dernede i Paris, Bruxelles. Det var imponerende. Det var et af de bedste cykelløb, som jeg har set i år, faktisk sammen med Paris-Roubaix. Typisk belgierløb, hvor der er action faktisk lige fra start til mål. Du kender den her slags løb her. Hvad er det, der gør dem spændende gode? Jamen altså, det er jo... Det er den hårdhed, den har. De er lidt mere brutale end de løb, der bliver kørt i Italien og ja, i Frankrig for den sags skyld. Der bliver brugt lidt flere albuer. Jeg vil sige til sammenligning også, hvis der er nogen, der har set etappen i Vueltaen i dag, der skal man ikke være cykelprofessor for at se, hvem der vinder på en bjergetap. Her deres kører, han sidder foran, han holder hjem. Hvis man ser Paris-Bruxelles, så lige til faktisk de sidste meter, så sidder vi i tvivl om, hvem vinder det her cykelløb i dag. Der er udbrudt hele tiden. Bettini
stikker af, og der er styrt, og der er sidevind. Det er svært at følge med i det. Hvem sidder nu foran? Vi er op der først og sidst, at det er Allan Johansen, der kommer op, efter at Kemna er blevet hentet, og det er meget forvirrende det hele, og det er faktisk charmen ved de her klassikere i Belgien. Lad os lige prøve at se noget af charmen, altså et kæmpe styrt, som finder sted lige pludselig. Det ser vi her. Lige pludselig er der en rytter, der styrter i et af fodgængovergangene der, og så ryger de simpelthen og ligger både nede i svinget og så hele vejen op igennem alene her. Alle mulige steder. Det er altså over en strækning på cirka 200 meter. Og det er altså det er dramatik, der vil noget. Sådan er det. Lad os lige prøve at høre en gang, hvad Allan Johansen, som jo blev nummer 3, har at sige om den her flotte tredjeplads. Da jeg kører væk, der bliver jeg lige lukket op ad en stine, fordi den ene trækker ud, så der må jeg da bremse ned, og så må jeg udenom. Og havde det ikke sket, så tror jeg, jeg havde kørt op, ikke? Altså, om jeg så havde vundet spurten, det er så svært at sige, ikke? Men altså, jeg sad med rigtig gode ben, ikke? Men det er sådan, man skal satse på et eller andet. Skal man satse på spurten, eller skal man satse på at køre væk inden, ikke? Og så kunne jeg se, at folk de døde, ikke? Så tænkte jeg, nu skulle man altså med, ikke? Altså, det er sådan lidt et spil der til sidst, ikke? Og, fordi at, hvem har benene, og hvem har ikke benene? Hvordan var det at sidde i finalen i en stor klassiker og faktisk have været den bedste? Jamen, det er jo vildt fedt, altså. At sidde sammen med Bettini og sådan nogen, og kan føle, at man egentlig godt kunne køre med dem, ikke? Altså, det giver da i hvert fald troen på, at man kan gøre sig, når det virkelig gælder. Ja, det var et flot løb fra Allan Johansens side. Desværre så gik det ikke så godt for en af de andre danskere, Michael Blausund fra CSC, som styrtede. Også hans holdkammerat Guidi. Guidi han er ude i længere periode med brud, men Michael, du slap lidt billigere, men hvordan går det, Michael? Jo, jeg sidder her i Italien og slikker sårene, kan man sige. Jeg fik en stor flænge i knæet og måtte en tur på hospitalet og syes med en 4-5 sting. Det er klart, knæet er stadigvæk en del hævet, og jeg har holdt en 3-4 dage uden cykel. Men de sidste par dage har jeg så været på cyklen igen, og det kunne have gået en del værre, vil jeg sige. Tror du, du bliver klar til at køre VM først enkeltstart, og så det individuelle løb i Verona? Jamen altså, jeg er helt sikkert optimist. Altså, jeg har været ude på cyklen 2 dage nu i træk, og det går meget, meget stærkt med helingen af såret. Altså, problemet er nu, at knæet er stift på grund af stingene, jeg har fået. Altså, selv knæet fejler ikke noget, og jeg arbejder stadigvæk hen mod og skal køre VM på enkeltstart og individuelt, hvis jeg bliver udsat der også. Du skal hellere lykke med det i hvert fald, Michael. Jo, tak for det. Cykelløb i Belgien, det trækker de gode gamle koryfæer til, og en af dem er Roger de Flaming, som var ude at se Paris-Bruxelles her forleden til firedobbelte tidligere Paris-Roubaix-vinder. Lad os lige prøve at høre, hvad han hedder at sige om løbet. Tvæ væk var den gamle en løg, hvad nu de? Løg, ja. Dacht ik, de gaan naar de aankomst, en heel mooie wedstrijd. 13 minuten voorop, maar toen de peloton is beginnen rijden, vond ik het een mooie wedstrijd nog. Heel mooie wedstrijd nog. En wat denk je van die jonge Nick Noens? Is dat een van die toekomst in België? Ja, ik geloof wel. Hij heeft een aanval van Dijk opgevangen de laatste 4 kilometer. En ook een aanval van Gilbert, ook geen slecht renner, een Belgische renner ook. En ja, ik vind wel dat hij een prachtige wedstrijd gereden heeft. Hij heeft het niet gekregen, hij heeft het verdiend vandaag. Og så meget altså for Paris-Roubaix for denne omgang. Vi vender lige blikket mod Spanien og så kigger på Vueltaen. Der blev kørt, som du nævnte før, kongeetap i dag, som Edders vinder. Overraskende. Egentlig ikke. Han var sådan set stor favorit til at vinde etappen og til at gå hen og vinde Vueltaen. Så der blev ikke rigtig overrasket, som vi blev, da vi sad nede i Bruxelles. Går han også vinder hele Mollevin Edders? Det er svært at sige, men hvis han fortsætter sådan, så der, jamen, jeg vil gerne spille en 5'er for ham. Jeg tror, han går ind og vinder. Hvis jeg lige skulle direkte lave så forfærdeligt mange Liberty-sekunder, så undskyld, og der er så forfærdeligt mange resultater i år. Så jeg tror, at Manolo Sejers gerne ser, at han vinder. Det tror jeg faktisk, han står øverst på podiet, når det kommer til Madrid. Carlos Sastre bliver nummer 10 i dag. Er det okay, Søren? Ej, han gik lidt ned til sidst, altså. Men der blev også kørt stærkt. Der blev kørt meget stærkt. Og så havde han den der cykelskiftet også. Så hans 7. plads ligger han på i den samlede stilling. Skal den lige forbedres lidt? Det skal jeg ikke kunne udtale mig. Ej, det må vel være et mål at køre i top 5 for CSC?
Selvfølgelig er det det, men jeg tror sådan set også, de er helt tilfredse med, hvis han bare bliver top 10. Spanien rundt, det fortsætter altså i næste uge også. I anden afdeling af første etape, der skal det handle om agenter i cykelsport. Der er nogen, der kalder dem djævelens udsendte, og det er nogle sportsdirektøren, der siger det. Hør agenterne, eller i hvert fald en af dem, efter reklamerne. Elke donderdag om 8 uur s'avonds kijk ik naar de Deense televisie op de eerste rit via satelliet. Jeg synes, det er fantastisk. Eddie, han sidder nede i Belgien og så ser første etape. Jeg er også særlig imponeret. Eddie Merckx, han er helt vildt for at komme med i vores program, og det kommer han også i løbet af efteråret. Ingen tvivl om det. Vi skal i gang med at snakke lidt med managers og agenter. Hvad skal man med en agent, Søren? Jamen, man bruger ham til at blive aflastet selv. Altså, han foretager forhandlinger med de forskellige hold, hvis man står og skal have ny kontrakt. Og på den måde kan man tit, kan man, hvis man har en god nok manager, få lidt mere løn, end det man ellers selv kunne have forhandlet frem. Plus at man får tid og ro til at koncentrere sig om det, som man er bedst til, at det er at cykle, ikke? I har begge to haft lange cykelkarriere og har forhandlet mange kontrakter. Har I brugt agenter? Har du brugt agenter? Det har jeg faktisk ikke. Jeg har sådan set brugt min holdkammerat lidt. Jeg har brugt Bjarne Riis, jeg har brugt Søren. Og for jeg begyndte godt at forestille mig, at hvis Søren havde haft en agent, så var han måske ikke stoppet som 7-7-årig som var professionel cykelrytter. Du nævnte før, du vandt ikke din cykelløb med og så videre. Hvis du havde haft en god agent eller en manager, havde han måske kunne sige til Søren, prøv lige at tænke dig om, måske har du ikke vundet cykelløb i 2 år, du skal lave noget om, og så kan du vinde din cykelløb igen. Det kan man også bruge en agent til. Det er sådan et tillidsforhold faktisk, også ser man tit og ofte mellem rytteren og agenten. Han er også med til at motivere en. Og til at hjælpe en, når der går ned ad bakke også nogle gange, og ikke kun handle kontrakter. Har du brugt agent? Nej, jeg har gjort det hele selv. Og det gjorde jeg egentlig på daværende tidspunkt, efter de forhold, der var dengang, rigtig godt, ved jeg. Hvad tænker du på? Er det kassen i lommen? Både kassen, men også de forskellige ting, der har været i forhold til de hold, jeg har kørt på. Men en agent har aldrig fået mig til at fortsætte. Hvad kan det være udover penge? Det er jo blandt andet, at du kan koncentrere dig om at cykle. Ikke? Du har ikke det der stress indover, når du ikke ved, om du har en kontrakt, eller hvem skal du skrive med, hvis du har flere hold, der byder på dig, og jamen, det er jo stort set det, som der er det primære. Men så ud over det, der er det et tillidsforhold, man har med sin agent, så kommer der tit andre ting ind over. Sådan er det. Problemet er lidt nogle gange, hvis en professionel cykelrytter, han træner 150, 200, 220 km om dagen, så skal du ikke køre og spekulere på, hvad med i min lejlighed hjemme i Danmark? Er der ballade med skattevæsenet, hvis jeg har den og bor i Belgien? Og alle de der små ting der, som der giver sådan lidt ballade ude på siden i der ens agent, som det ordner det. Plus selvfølgelig, når man er til en regulær kontraktforhandling, så med mindre Søren selvfølgelig, så er der mange, der har svært ved at rose sig selv, ikke? Der er lidt nemmere, der sidder ingen siden med, undskyld, men når man siger, jeg tror, jeg vil til næste år. Det er lidt rare, nogle gange er det nogen, der roser en, altså ens agent frem for en selv hele tiden. Men du sagde tidligere, at du var god, at du godt lide at lave forretninger. Var du også god til at sælge dig selv på den måde, altså som Brian siger? Det tror jeg nok, det tror jeg nok, jeg var. Trods min alder også dengang, altså, men jeg har altid troet på mig selv. Men var der nogle gange, hvis I kigger tilbage, hvor I skulle have brugt en agent? Jeg havde helt klart et tidspunkt, hvor hvis jeg havde haft en agent, så havde det været en fordel. Og det var på et tidspunkt, hvor jeg havde sagt nej til en kontrakt med det sidste hold, jeg kørte for, Tulip Computer. Der sagde jeg nej til dem 2 måneder før turen, og fordi jeg mente, jeg var mere værd. Men det var jo så i 91, og der ville jeg jo så lave nogle resultater i turen. Det regnede jeg med, at jeg ville gøre. Men jeg måtte udgå desværre. Det år, der var der 15 hold, profhold, der ligesom proklamerede deres afslutning under turen. Og så var der altså 200 cykelryttere, der var arbejdsløse dagen efter turen sluttede. Og så stod jeg der også uden nogen resultater i stort set 3 måneder. Og de forskellige hold, der var interesseret, de trykkede prisen temmelig kraftigt, så jeg måtte pænt ringe tilbage til Tulip igen og sige, at jeg ville godt skrive med dem.
velvidende om, at han også ville presse prisen. Og der havde det været ret med en agent, der kunne have kørt en masse forhandlinger, for eksempel under turen. Så der er ingen tvivl om, i mange tilfælde er en agent god at have, men altså, der er også helt klart nogle brønde kar imellem dem. Ja, fordi det skulle jeg så til at tænke på. Det hørte vi jo så et citat fra Manolo Sainz, som ikke er så begejstret for dem. Det kan vi vende tilbage til senere. Men dårlige eksempler må der også være, Brian. Der er masser. Der er nok flere sportsdirektører, der vil komme med dårlige eksempler. Altså, hvor den her manager er kendt. Jamen, det er brugvognsforhandlere, hvad ved jeg. Kan du have eksempler på, at nogen, der er blevet rådgivet dårligt? Jeg kommer flere. Den, jeg husker klarest, det er Uwe Ambler, der faktisk er oplagt emne til at vinde Tour de France. Fantastisk cykelrytter. Du kørte også på hold med ham, Søren. Og lysende talent. Han får så ham her, manageren Rabel. Hvad han lavede før? Jeg tror, han havde noget trykkerifirma eller et eller andet. Og han gjorde faktisk ikke Uwe noget godt. Og den dag i dag, det endte ud i noget retssag med Telekom. Og den dag i dag, der har Uwe Ambler faktisk ikke en klink. Og han kunne have været mange millionær den dag i dag. Og jeg mødte Uwe for et par år siden, og han sagde, jeg stolede blind på min manager. Jeg troede, han kun ville mig godt, men nu kan jeg se, at jeg tog fejl. Og det var ligesom for sent, jo. En af de folk, som ernærer sig som agent eller manager i øjeblikket, det er den tidligere toprytter Tony Rumminger. Og Tony er med på en telefon fra Spanien, hvor han er med i Vueltaen. Tony, velkommen til programmet. Yes, thank you very much, but I have to answer in English. I understand you quite well, but I have problems to talk the Danish. I know. We'll continue in English. I just wanted to know, let people know that you understand actually Danish because you have Danish relatives, isn't that right? Yes, that's right. My mother is from Denmark. When she's looking at television, then I tell her hello. She's living in Vejle. Okay. Manolo Sainz has said that agents are doing untold damage to the sport. They don't protect the riders' interests. They only think of their cut. What do you think of this description? Oh, that's not... I think it's not at all right. You know, if you do a damage into the sport, I don't think so. I think at least I help the riders. They... Somewhere I understand also Manolo because he's on the other side, and sometimes when you have to make a negotiation with a manager, that could cost him some more money. But I think the rider, he has a big career. He's working very hard, and he can earn good money for 5 or 8 years. Then he should try to get the most money out of that. But the work of a manager is not just handling or negotiating the contract. It's also looking for him for the insurance and for the taxes and everything. It's just doing everything for him that he can focus on the sport. So this is actually your main role to take care of the riders' interests. Yes, I take care of the riders' interests, but I take also care of everything what's happened around them, that they really can focus on their sport to just train, to just think about the results and do the best for their sport. At the end, it's also good for the team, and Manolo should also be happy about that. Yeah, in what way? That they have more time for training, that they have not the problems running around for tech, for having some problems with tax reasons, or be underinsured. That's very important for crashes or something like that for the future also. And we also look that they don't lose all over some of their money that they really have. But what's the name? That they can, when they retire, that they have a good ground for going on in their business after. But what is the effect on your work that your reputation as an agent is not very good? Not yours personally, but the generally. I don't know. I will tomorrow evening. I will meet Manolo. I will ask him. But you know, somehow I understand it because when he has to negotiate with an agent, it will always be more expensive because. I remember either when I was a writer, I had a manager, because it is not so easy to go to talk to a sports manager, the team manager, and tell him, look how good I am, I'm the best writer of the world, I will win you the Tour de France, I'm good in this kind of races. It's not so easy to talk to yourself. For this reason,
I think for the negotiation it is easier that they have somebody, and we also see it more from behind the scene, and we know exactly what this rider, the potential of the rider is. Has it been easier for you to work? Have you been more accepted as a group within the cycling? It could be that at least they know me, but you know, my reputation also now after 8 years in doing this kind of work, I never cheated somebody, nobody. And I think the best thing to go on or to be in this business, you have to be fair to everybody, to the rider and also to the team managers. Because when you go and start to cheat somebody, you will be out after 1 or 2 years. In football, for instance, there are FIFA licenses for the agents. Should there be a similar system in cycling, do you think? I don't know. If it's not the same like in the football, because football, one rider has like 3 or 4 agents, and that is not existing in cycling. I think cycling is much easier to handle than football. And also in football, it's much, much more money around. I want to just tell one thing more. For example, when I handle out make negotiation for a team, when I have 3 teams which are really interested, I will never decide for the rider to go there. It is him. Either when a team, for example, pays him 200,000 euro, and another team 100,000, and the rider wants to go to the team with 100,000, I say, okay, that's not at all a problem. The last decision is always the rider have to make. Okay, thank you very much, Tony, for taking your time to be with us tonight. And good luck with your work as an agent. Thank you very much, and I hope our reputation will be a little bit better in the future. Okay, bye-bye. I hope so too. Vi er jo inde på det her med ryg og rygte og sådan noget der. Har de det sådan blakkede rygte? Fortjener de det? Altså, de har det, indtil de har bevist det modsat, vil jeg sige. Nu talte jeg med Godefrod om agenter i dag, på grund af, at vi skulle være her selvfølgelig. Og så sagde vi, ville tale med Tony, og han sagde, han er god nok. Så er der Paul de Garda i Belgien, der var der sammen med en gammel professionel, der hedder Ginylens. Og der er ikke så forfærdeligt mange rigtig etablerede cykelagenter endnu, men de få, som der er, de er faktisk også etableret, og der er ingen tvivl om, som Tony siger, han har arbejdet med det i 8 år, og det er nok svært at slå igennem som rigtig cykelsportagent. Du var inde på tidligere, at du også havde noget agentvirksomhed på et tidspunkt for nogle af de danske ryttere. Var det svært at arbejde i det marked? Jamen altså, der var ikke rigtig nogen herhjemme som sådan af de unge rytter, der kendte noget til det. Altså, jeg forklarede dem om det, og det startede næsten, det kom så af, da jeg lige næsten var kommet hjem et par år efter, jeg var kommet hjem, så stod Henrik Djernis på et tidspunkt uden kontrakt. Og han ringede til mig, og så over et par uger, så fandt jeg et nyt hold til ham, altså da han kørte mountainbike. Så gik der et par år, og så involverede jeg mig lidt mere med nogle amatørrytter, og de begyndte at spørge mig om træning, og det tog om sig. Og jeg gav dem nogle træningsprogrammer, som også gjorde, at de gik hen og vandt nogle ret store cykelløb. Og så ville de jo gerne være professionelle. Og al den tid, jeg brugte, samtidig med at jeg også havde en familie, og jeg havde min virksomhed, det gjorde jeg, sagde, at jeg vil meget gerne bruge mere tid, og også bruge den tid, der skal til, og også eventuelt foretage nogle forhandlinger for dig, og tage kontakt med de mennesker, jeg kendte nede syd for den danske grænse. Og det havde de lyst til, og de blev også professionelle. Og det der med at rygte eller renommé, jamen jeg har da rendt ind i både med dengang var det Alex Petersen fra Team Jack & Jones, der ikke ville tale med mig, for én rytter, og efterfølgende der var det, det var så ikke sådan... Fordi du havde blakket rygte eller hvad? Eller fordi det er simpelthen fordi, at det er et dansk hold, det var en dansk rytter, og de higede jo efter at komme på Jack & Jones. Jeg anbefalede et fransk hold, og de ville på Jack & Jones, eller han ville på Jack & Jones, lige den her rytter, ikke? Så hvis de kan blive fri for at snakke med en manager, de sportsdirektørerne, så er det da bedre, for det er da klart, at det er lettere at sælge en anden person, end at sælge sig selv. Og emmer væk, så skal manageren, så vil han jo prøve, om ikke andet, tjene sin egen løn hjem. Og det kan man gøre på mange måder.
pres ud af en sportsdirektør, for eksempel. Og det, oplever du, altså du er jo, har din gang på T-Mobile, oplever I det der, at der kommer nogen, de tjener, altså, eller de er interesseret i at tage deres eget cut? Altså på et eller andet niveau, så er det selvfølgelig lidt nemmere for uden de her managers, for de gør jo imod væk, at rytterne kommer til at tjene mere. De kan måske lige, hvis man bliver enige om lønnen, og siger, at han tjener ikke 60 kroner om året, så siger han, så skal der også lige have nogle flybilletter, lad os sige 5-10 om året, ikke? Og så får han så dem. Dem kunne så være sluppet for, det vil aldrig rytterne aldrig selv have spurgt om. På den anden side, som Rumminger også sagde, så kan der være, at rytterne ikke stresser så meget over hans skattepapir og alt det der. Også igen ude på flanken, der ligger rød og rød, så rytteren kører og tænker på, når han træner. Så i store hele, der tror jeg faktisk, det er fornuftigt godt for cykelsporten med de her agenter. For vi så Allan Johansen nede i Belgien her forleden, der sådan inden starten på Bruxelles, som han kører ind på en tredje plads, faktisk løber rundt og leder lidt efter et hold, ikke? Nærmest bogstaveligt talt faktisk. Det gør han faktisk. Han kører rundt til, at man rytter Allan Johansen ude kontrakt, så inden man står for en klassiker. Det er jo faktisk utroligt, det sker. Så lader sidste visitkort, så kører rundt til servicebilerne, lige stik det ind og siger, kan vi tale sammen, kan vi tale sammen? Og det var ikke sådan, man lader op til en stor klassiker, til trods for, at det gik meget godt for Allan. Så altså, der er nogen, som måske godt kan have brug for en agent, og det er altså et begreb, som er mere og mere omfattende. I næste afdeling, der skal vi kigge lidt på sko og pedaler, og så kigger vi frem mod de kommende løb, taler blandt andet Giro di Lazio med Michele Bartoli. Det sker efter reklamerne. Velkommen til Flemming Bæk, der er cykelsko pedalekspert. Tak. Der er jo immer væk sket lidt siden gammel klassisk pedal her, cykelsko fra dengang Søren Lilholt var på toppen, så det sådan her ud. Nu er der kommet klikpedaler, kalder man den. Kan du forklare lidt om, hvordan de fungerer? Ja, det startede med, at et skifirma, eller skibindingsfirma, som hedder Look, de startede på at lave den her, og det var en rimelig stor kommerciel succes. Den er faktisk stadigvæk kørende. Det er samme system, som man lavede dengang. Der er andre fabrikater, som er kommet til, Time og Shimano, som stort set er samme system som det første Look. Så har Speedplay kommet med noget helt nyt, som faktisk har revolutioneret pedalmarkedet temmelig meget. Kan du forklare lidt om, hvordan det passer sammen? Her er det jo meget simpelt at se den gamle dags. Man hiver i tokletstrømme her, døgn kan foden gider sidde fast. Ja. Det der, det virker bare en anelse mere kompliceret. Du har 4-5 forskellige slags pedaler, der er 7 slags cykelsko. Passer det hele sammen, og hvordan får man skoen ned i pedalen? Man ser her under bunden, der ser man, at der er 3 huller her, og det er faktisk standard, ligesom de 3 huller, der sidder der. Det er det, man kalder international standard. Der skulle måske så lige forklare, der sætter man en klampe på, man skruer lige på, man skruetrækker. Lige præcis. Og du kan måske lige vise, hvordan man får den i pedalen. Der. Man har en look her, den sætter man i her, og så klikker man simpelthen. Man fanger med den forreste del, og så klikker ned, så sidder den der. Og der, hvis den skal ud igen, det kan godt virke lidt farligt. Det har jeg set, der er mange, der kører stadigvæk med det gamle dags, fordi de tænker, hvis du kunne faktisk bare med hånden, så der skal ride, så ryger foden ud. Det virker som en skibinding. Ja. Det var lidt om pedalerne. Cykelskoene igen. Der er sket lidt siden sidst i gamle dage, der cykelsko skulle være sort, du de gule, slangeskin, hvide, lyserøde. Ja, men stadigvæk konceptet er stort set det samme. Altså man har klipsen der, den er så blevet afløst af en forstærkning på skoen, som sådan afgør eller udgør det samme som tåklipsen gjorde. Og det går igen på forskellige modeller her. Der er nogle enkelte, hvor der kun er altså velcro-luk på alle, eller 3 gange velcro-luk. Det er også stort set okay. Der er ikke så meget, når jeg sagt, at sige om det. Der er meget velfungerende cykelsko. Men hvis man er ude og cykle, eksempelvis hvis man kører rundt med en cykelrute, som kører cykelløb, hvad nu hvis han kører nu, jeg ved ikke hvilken hold der kører med dem, T-Mobile siger vi, rytteren punkterer, han får en servicecykel, ja. Vil den her klampe så passe i de andre pedaler, eller hvad gør man der? Men der er, CRC, som nu kører med dem her, de har typisk på alle deres cykler på taget, kun de her pedaler på, så der er ikke nogen problemer der. Der er jo nogle hold, som kører med 2 forskellige pedalsystemer, hvor rytterne ikke kan klare det. Der har man simpelthen løse pedaler i bilerne, som man skifter med, eller skal vi sige, de helt store rytter, de har simpelthen deres private cykel, så der er ikke nogen problemer der. Vi så solerne før. Kan du forklare lidt om, hvad solerne er lavet af nu til dags? Før i tiden, der var det altid plastik eller træ faktisk, eller noget sammentrykket papir, der gerne flækkede, når det var regnvejr. Ja, vi har her en helt ny 2005-model. Skulle faktisk PT være verdens letteste cykelsko. Man ser, at solen er lavet i fuld kulfiber, og også det øverste materiale er noget kunstmateriale. Jeg ved ikke præcis, hvad det er, men
Det er i hvert fald meget. Jeg tror faktisk lige, at du skal fortælle os, hvad sådan en cykelsko koster, hvis det er verdens letteste cykelsko. Ja, sådan en cykelsko, altså uden at vide det 100%, men jeg vil tro omkring et sted mellem 2.000 og 2.500, vil den komme til at ligge i forretningerne. Og hvis en almindelig motionist skal ud og købe et par cykelsko, hvor meget skal man så investere i cykelskoen? Men altså et par gode cykelsko, det fås for under 1.000 kroner, jeg vil sige omkring 800 kroner, vil jeg selv synes var et rigtig godt sted at starte. Nogenlunde det samme som en god fornuftig løbesko. Vi skal tilbage til Peter igen. Ja, det var jo blandt andet pedaler, mest til landevej. Der er også pedaler på en mountainbike, og sådan en kan man vinde, for at se her. Vær med i første etapes gennemgående konkurrence og vind en lækker Scott mountainbike fra cykelcitybikebuster.dk til en værdi af 14.000 kroner. Måske skal din vintertræning gå som en leg på en splinter ny mountainbike. Så gæt med på ugens spørgsmål. Hvilken rytter har vundet flest etaper i et enkelt Vuelta i Spanien? SMS FEA for Freddy Martins eller FEB for Federico Bahamontes? Send en sms til 1231 med det rigtige svar, så kan du blive den heldige vinder af en Scottsdale 40 mountainbike model 2005. Hver uge trækker vi lod om en eksklusiv cykeltrikot, og den 28. oktober finder vi vinderen af hovedpræmien. Og den cykel, man kan vinde, den har vi stillet op herinde i studiet, hvor den står til skue frem til sidste udsendelse den 28.10. Og den ser altså ganske flot ud, når den står herinde. Den skulle gerne ud og køre på landevejene, så endelig deltage i konkurrencen. I sidste uge, der bad vi Henrik Larsen og Lars Bum om at agere motionister og prøveklude, gav dem en udfordring. Det sagde de ja til. De ville gerne følge et træningsprogram fra 5312.com. Og lad os prøve at høre en gang, hvordan det går, fordi det er jo meningen, at de skal køre et løb på Fyn den 17.10. Og Henrik, du er med på telefonen. Hvordan er du kommet i gang? Jeg har været ude og køre et par gange. Og der har godt nok været noget video, men det er jo ikke noget med træningsprogrammet at gøre. Men ellers så synes jeg faktisk, det har været hårdt. Men et par gange, er det at følge planen, eller? Jeg skal ud og køre 3 gange den her uge, og jeg starter op i fredag, så jeg føler stadig, at jeg har dagen i morgen til at køre en ekstra gang, ikke? Du siger, det har været hårdt. Hvordan? Jamen, der er nogle intervaller, han har lagt ind til mig. Så det plejer jeg ikke at køre, ikke på samme måde i hvert fald. Og kan du forklare lidt om, hvad er planen så længere frem, eller hvor meget kender du til her nu? Jamen altså, nu jeg har kun fået et uges program, og så refererer jeg tilbage til ham, og så skriver han så til mig. Når jeg den her uge er gået, så skriver jeg alle de ting, jeg nu har gjort, hvor mange kilometer jeg har kørt osv. Og så sender jeg det til ham, og så sender han det tilbage til mig med noget. Om jeg har gjort det godt nok, eller noget, jeg kan gøre bedre, om vi skal lave lidt om på programmet. Jeg skal lige have repeteret, hvor meget trænede du egentlig før? Nogle uger, der træner en gang, andre uger kunne jeg træne 3-4 gange. Og nu skal du så til at træne fast, eller i hvert fald her nu 3 gange. Kan du godt få det passet ind sådan rent praktisk i dit arbejdsliv og familieliv? Det må jeg forsøge på i hvert fald de 6 uger her. Ja, du har jo lovet det, så det skal gøres. Er du stadigvæk mod på det? Det har vi i hvert fald. Okay. Helt sikkert. Jeg snakker også med Lars forleden dag, han var også kommet på. Og jeg kunne også forstå, at han er ude at køre en enkelt gang, i hvert fald. Men jeg har ikke snakket med ham de sidste par dage, så. Han ligger ude på rammen også. Han kunne desværre ikke være med her nu, fordi han er på teateret i aften. Det hele, det skal jo passe sammen. Men du må have en god tur og træningstur i morgen, og vi følger jer. Vi sender også et kamera ud for at kontrollere, om det er rigtigt, det du fortæller os. Så bare rolig. Jamen, det er i orden. Det er godt. Vi har også selve mesteren med, altså manden, som lægger træningsprogrammerne. Det er den italienske doktor Michele Ferrari, og Michele, you have worked with the greatest riders like Moser, Rominger, Armstrong. Now you're also working with Henrik Larsen and Lars Bom and other cyclotourists. Why is that? The final answer to your question is just passion for cycle sport and cycling. Four years ago, Yogi Müller, that next professional rider, a friend of mine, proposed
to transfer my experience with professional riders through 20 years to amateur cyclists around the world to improve in their favorite sport. What kind of training are the principles? First, our method is focusing to improve endurance and aerobic power. Read anaerobic threshold. Second, we focus on pedaling cadence because we found there is a linear relationship between ideal cadence and power. This means more power you develop, higher is the ideal cadence. Is it realistic that our two riders can get in good shape in 5 weeks using your program? Oh, okay. 5 weeks is not too much in our experience, but I think they will see for sure improvements. Normally, to be able to measure a true improvement, you need at least 8-10 weeks. But I think they will see small improvement also within 5 weeks. Thank you very much to Dr. Ferrari. Vi hører faktisk her Ferrari sige, at højere kraft kræver højere kadence. Det er jo noget, vi ser direkte fra Lance Armstrong, de her principper, de bruger her også. Det er jo det, der er temmelig interessant ved det her. Det er Lance Armstrongs træner, som vi hører her, som der også træner Henrik og så Lars Bom. Og hvad jeg siger, de først slår over med det her interview, det er selvfølgelig sidste uge, der hørte vi Erik Zabel. Fuldstændig anden måde, han træner på. Med Zabel, der så også kører stærkt fra februar til oktober. Lance, han vinder Tour de France, han har vundet turen. Han har sat ny rekord og vundet 6 gange nu. Og der kan vi høre, hvorfor, når Lance, han tager ud og træner. Dr. Før rejseprogrammer her, han træder altså ikke et træd for meget, når han er ude og træne. Han ved lige præcis, hvad han skal hver gang. Jeg tror, i foråret, der hørte vi Michael Sandstød, han sagde, at Lance gider aldrig træne med os. Jeg vil så høre, hvorfor. Det er meget struktureret, når han tager ud og træner. Er det en god idé med sådan noget træning på internettet, sådan? Online træning? Online træning. Jamen altså, ja, til et vist punkt, tror jeg nok, ikke? Fordi at det kræver jo, altså for at man kan blive trænet af en, så kræver det at han også kender ens fysik og selvfølgelig også ens resultater. Men altså, nu med internettet, og hvis man ved, hvordan man kan køre med en pulsmåler og sådan nogle ting, så vil man godt kunne bruge det. Du har selv tænkt på at lave det på et tidspunkt på en anden måde? Ja, måske på en lidt anden måde. Ja, der har været en del, der har spurgt mig omkring træning gennem tiderne, og på et tidspunkt overvejede jeg at tilbyde, men meget mere primitivt, altså meget mere jordnært og baseret på personlige samtaler og møder og sådan nogle ting, ikke? Og telefonisk også. Men med al den der apparatur, man nu har omkring både kadencemåler og pulsmåler og nettet igen, ikke? Der kan man jo godt blive holdt ajour med en given rytter. Jeg tror nu bare ikke, det fungerer via nettet med professionelle eller elite cykelryttere. Ja, det kan vi så lave et eksperiment til næste år, så kan du gå tilbage på karrieren igen, så kan vi se, om det virker sådan. Vi skal kigge lidt på løb, der kommer her, og det løb, vi kigger lidt nærmere på, det er weekendens store løb, Giro di Lazio, som er uden for kategori i den italienske hovedstadsregion. Hvad er det for et løb, Søren? Giro di Lazio? Jamen, det er en klassiker. Ja, men det er da ikke uden for kategori. Jo, det er uden for kategori. Så det er kategori. Det svarer faktisk til, hvad vi kalder Paris-Bruxelles, for der måske er lidt mere kendt. Det er et af de store løb. Det er det, hvor der er rigtig prestige i, at de vinder dem. Så det er det samme, som for opnår på, hvad det er for belgierne, hollænderne, danskerne osv. Det er Lazio så for italienerne, faktisk. Kan man der er ikke så store bjerge på. Der er ikke så store bjerge. Fladlandsrytter kan også godt være med. Altså bare de kan få røven over de der 3-4 km stigninger. Vi har talt med en af dem, som meget gerne vil vinde løbet, og som er godt klar over, at sæsonen ikke har været alt for god indtil videre. Det er CSC's Michele Bartoli. Prøv lige at høre her. Chiaro, avendo fatto una stagione un po' così,
diciamo le gare dal Giro del Lazio in avanti sono importanti per cercare almeno di salvare un po' la stagione. Io nella mia carriera, che ho iniziato a correre a 8 anni, non ero mai arrivato in vita mia a settembre senza aver ancora vinto, quindi è un po' brutto. Det er lidt hårdt. Odds han er op mod Bartoli. Han har ikke rigtig fundet formen. Han er under pres her, kan vi høre. Det var i hvert fald ærlig snak, kan man sige. Ja, det var det. Altså, sådan er det. Det blev ikke pakket ind, det er rart at høre. Ja. Skal man være sådan? Men der er jo ikke noget skjul. Det står i bøgerne, om man har nogen sejre. Altså, det er jo klart. Kan man præstere, når man er under sådan pres her? Nogen kan. Altså, det er jo individuelt. Der er nogen, der præsterer bedst under pres. Andre, de skal have det, den rolige vej, ikke? Vi er ved programmets ende, men inden vi slutter, der er lige kommet et mailspørgsmål. Man kan altså mail herind til på etape@viasat.dk. Det er til Søren. Ser du tilbage på din cykelkarriere med glæde, eller sagt på en anden måde, står der her. Det er Jan Jelle, der skriver det. De positive oplevelser, har de været større end de negative? Jamen selvfølgelig, helt sikkert. Altså, der har ikke været noget som helst negativt i min karriere overhovedet, andet end de manglende sejre de sidste par år, nej. Så der er ikke noget, jeg ser ikke tilbage på noget negativt overhovedet. Det var et valg, jeg tog, og det tog jeg så bare fuldt ud. Søren, tak fordi du kom. Vi er tilbage med spændende ting her på kanalen faktisk. Om en time, så er der tea time, og det er Ryder Cup, der går i gang i den her weekend. Der er masser af Ryder Cup, og vi sender direkte her om en time, altså fra åbningshøjtiden. Og så skal jeg også minde om den store fodboldkamp på søndag mellem FC København og Brøndby. Kl. 15.15 sender vi optakt fra parken. Dermed siger vi på gensyn næste torsdag til næste første etape. Viasat Sport.